Der var en gang. Der var engang en lille pige, der blev kaldt den lille møghætte. Hun boede langt ude på landet med sin mor. En dag sagde moren: "I dag skal du tage over til din bedstemor på den anden side af skoven med en vogn fuld blodpølser. Og du skal tage denne her lille hætte på." "Åh nej, ikke den lille møghætte," sagde pigen. "Åh, hold nu op. Selvfølgelig skal du tage den på. Ikke mere vrøvl, den lille hætte var god nok til din oldefar, så den er også god nok til dig. De er utaknemmelige i skaren." "Jamen, den lugter af muk og rådne kartofler, jeg vil ikke." Men så begav den lille møghætte sig alligevel afsted. "Jeg er på vej til min bedstemor med en blodpølse for så stor. Jeg er på vej til min bedstemor med en blodpølse for så stor." Men da hun nåede skoven, stod pulven på lur, og den hørte, hvor hun skulle hen. Så den spurtede i forvejen hen til bedstemorens hus, og den slugte bedstemoren i en stor mundfuld haps. Og pulven, som hed Pulf, tog bedstemors nakkjole på og kryb op i hendes seng, lige da den lille møghætte bankede på døren. "Dag, bedstemor." "Dag, lækker bisken." "Fordi jeg har set samtlige Harry Potter-film hele natten." "Nå, hvorfor har du så store ører, bedstemor?" "Det er fordi jeg har hørt 10 afsnit af Mads og Monopolet." "Ja, har du det? Hvorfor har du så store tænder, bedstemor?" "Det er fordi jeg har købt mit gebis på et loppemarked." "Hvorfor har du så lang en næse, bedstemor?" "Det er fordi den sad fast i rørmaskinen." "Nå, gjorde den det? Hvorfor har du så en hale, bedstemor?" "Det er fordi Roskilde er hovedstaden i Stockholm." "Nej, det er den da ikke." "Nå. Hvorfor har du så ikke horn, bedstemor?" "Det ville se åndssvagt ud, hvis jeg ikke havde rundstykker." "Nå, hvordan laver man så børn, bedstemor?" "Man kalder på en stork." "Nej, nå. Hvad er meningen med livet, bedstemor?" "Ej, nu må du holde op. Jeg kan ikke holde mere ud. Du er ikke flere spørgsmål. Sådan en stakkels pulv som mig, hvad skal jeg dog gøre? Nu må du skrubbe af. Hvad skrubbe af, der? Respekt for pulve." Og så begav den lille møghætte sig der atter på hjemvejen. Men bag et træ stod en skovhugger. Han havde netop fået sin første motorsav. Han sprang frem foran den lille møghætte og råbte så højt han kunne: "Ha, ha! Jeg ser min lykke. Må jeg skære dig i 101 stykke?" "Nej!" sagde den lille møghætte. "Selvfølgelig må du da ikke det.
hus derovre. Der ligger min gamle bedstemor, og hun har ondt i maven. Fordi hun sikkert allerede spist alt blodpølsen. Hende må du gerne skære op. Og det gjorde skovhuggeren. Og ud sprang bedstemoren. Og så giftede skovhuggeren sig med bedstemoren. Og den lille møghætte bagte en smuk bryllupskage af sin meget ildelugtende lilla møghætte. Moralen? Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for noget.